Ledelse er alfa og omega for arbejdsmiljøet og arbejdsglæden. Jeg hedder Line Gæsø, jeg stiller op til næstformandsvalget i Dansk Sygeplejeråd, og jeg kommer fra Syddanmark. Det er en styrke i den her organisation, at vi har en lederforening. Det er en styrke, at vi er sammen og trækker i den samme retning, både for de sygeplejersker, der er ansat i basisstillinger, og dem, der er ansat i lederstillinger. Jeg ser, at vi har rigtig meget til fælles, og at vi i langt højere grad skal være synlige udad til med de fælles dagsordner, vi har. For vi vil jo gerne det samme. Vi vil gerne have mere sundhed til borgerne og mere kvalitet. Samtidig er det også en fordel, at der er en lederforening, som kan varetage de interesser, som lederne helt særligt har. Det kan fx være lønforhandlingerne, som foregår helt anderledes i lederforeningen, end de gør for basissygeplejerskerne. Og det er rigtig godt, og den vej skal vi udvikle endnu mere. Jeg kunne godt tænke mig, at der blev bedre muligheder for lederne for at få uddannelser og for at få nogle gode rammer at lede i. Jeg kunne godt tænke mig, at vi i den kommende periode fokuserer lidt mere på sygeplejefaglig ledelse. Vi skal have det i talesat, så at sige, lidt mere. Både internt i organisationen, men også udad til. Fordi vi skal være med til at præge det sundhedsvæsen, der er i dag, og det sundhedsvæsen, der kommer. Vi skal være bedre til at sætte os i de indflydelsesrige poster. Vi skal måske endda have flere ledelsesstillinger, end vi har nu. Det er sådan noget, jeg godt kunne tænke mig at arbejde med lederforeningen i den kommende tid. Så jeg håber, at I vil stemme og opfordre alle andre til at stemme til det kommende valg i Dansk Sygeplejeråd.